Okay, vi har vores traktor, som ikke kan starte, og det her det er en gammel traktor, så batteriet sidder under det øverste trin. Og for at komme ind til batteriet, så skal vi have det øverste trin af. Sådan der. Easy. Hvis vi kigger på batteriet, så er der plus og minus. Så har vi vores traktor, som vi skal have strømmen fra, og den her traktor den er så nyere, så batteriet sidder stadig under trinene, men længere inde. Og for at komme til det, så skal vi have den her op. Og så tager vi plastikkassen af. Sådan der. Og den her, den har så også en plusside og en minusside. Og inden vi går i gang, så skal vi have tændt traktoren, så vi kan få strøm. Og så tager vi vores kabel til plussiden, som er herovre. Vi tager den røde, nummer 1, og sætter på. Der. Så tager vi den anden side, nummer 2, og sætter på plussiden over i den, der skal startes. Der. Så tager vi nummer 3, som skal være ved minus. Der. Og så har vi nummer 4, og inden vi sætter den på, så glider vi den lige op med noget metal, så der ikke kommer nogen gnister. Og så sætter vi den på. Og når traktoren, som vi får strøm fra, har stået i 2 minutters tid, så kan vi begynde at tænde den traktor, der ikke vil tænde ellers. Og det gør vi, fordi at den skal lade lidt op, inden den kan køre, ligesom med mobiltelefonerne. Når vi skal have dem af, så starter vi så med den, vi sidst tog på, altså nummer 4. Så tager vi nummer 3 af. Nummer 2. Og nummer 1. Og som vi så på de andre 2 traktorer, så er det forskelligt fra traktor til traktor, hvor batteriet sidder. Her der sidder batteriet for eksempel heroppe under.